Hej, jeg hedder Lene, og jeg kommer fra Stoffersy i Skanderborg. Denne her video er lavet på baggrund af en opfordring fra en af vores kunder. Lene, kan du ikke forklare os, hvad alle de her søm, en overlocker kan, hvad de skal bruges til? Og jeg synes, det var et rigtig godt spørgsmål. Så i dag vil jeg gennemgå de typiske søm, der er på en almindelig overlocker. Her sidder jeg med Faf Hobbylock 2,5. Og det sømudvalg, der er her, det er sådan meget generelt for langt de fleste overlocker. Så jeg vil guide jer igennem, hvad er det, en 4-tråde, den 3-tråde, den 2-tråde, den rulle og flatlock og alt det her. Hvad kan de, og hvad skal vi bruge dem til? Så vi starter simpelthen fra en ende her og gennemgår alle sømmene. Her på Hobbylock 2,5 har vi sømmene vist her i låget. Og det er sådan en lille quick guide, der viser, hvad søm, hvad for nogle tråde man har i brug, og hvad en sømvælger skal stå på. Så har man sin instruktionsbog, forhåbentlig. Og så er tingene understøttet med alle ekstra informationer om, hvordan maskinen skal indstilles. Stingelængde, differentiale, skal den ene nål være i, den anden nål være i. Alle de her ting er udspecificeret i din instruktionsbog, og følger altså op på denne her lille quick guide oversigt. Men nu tager vi dem lige igennem her. Den første søm, vi har her, er nok den mest brugte søm på en overlocker, og det er det, vi kalder for en 4-trådes overlock. Og det er altså denne her type, hvor vi har to nåle, og vi har overgribertråd og undergribertråd. Brugt til al sammensyning, giver en stabil, flot afklippet kant. Og altså når vi syr to lag sammen, så har vi en fin sammensyning her. Det gælder generelt for al sammensyning, at så har man to nåle på. Så 4-trådet overlock, som vi kan se her, så er der en prik i alle 4 trådspændinger, de er i brug alle 4. Den næste søm er en 3-trådet overlock, og det kan vi se her, fordi der er et minus i den højre nål, så den højre nål er fjernet, og den højre nåletråd er fjernet. Og nu er vi nede på 3-tråde, og det er det, vi anbefaler til kantning. Og vi kan egentlig tage begge to i samme ombæring, fordi det er begge to 3-tråde. Det er et spørgsmål om, det er højre eller venstre nål, der er fjernet. Og det er altså det, man bruger, når man skal kante noget. Det giver en rigtig fin afslutning, og er jo 10 gange bedre end en zigzag på en symaskine. Og sømmen ligger glat og med 3-tråde på. Og forskellen på, om man har højre eller venstre nål i, giver altså den bredde forskel på sømmen. Så alle tider som kantning, også flot at bruge med sjove dekorationstråde i. Den næste søm, vi har her, er også en 3-trådet søm. Her er den venstre nål fjernet, så det er en smal søm. Her påvirker vi med stingtungen. Den skal trækkes tilbage. Det vil sige, at vi får en endnu smallere søm end de foregående her. Og stadigvæk er vi ude i noget med kantning. Og vi kan se her en fin flad søm. Og den er flad på bagsiden. Så vi er ikke ude i en rullesøm her. Men en meget smal søm, fordi stingtungen er trukket tilbage her på R. Så igen til kantning af lette stoffer, tørklæder og flæser. Uden at sømmen ruller. Så kommer vi til det, der hedder flatlock. Det er nogle sjove sømme, hvor man ofte syr hen over en fold og strækker sømmen ud. Her har vi henholdsvis en smal og en bred flatlock, og det er igen påvirket af, om det er højre eller venstre nål, der er i spil. Flatlock bruges som dekoration. Det er super flot med de her spændende tråde, og ligger jo altså som en flad overlock hen over stoffet. Enten her som dekoration, man syr det hen over en fold, og så trækker man stoffet ud. Det kunne også være som oplægning. Denne her nederdel er lagt op med flatlock, med en metaltråd, og lagt op sådan her, så den har fat her indvendigt, og giver den her flotte kant. Og det er altså noget, du kan lave på dine almindelige overlocker. Så flatlocken har 3 tråde, og er i enten smal eller bred version. Så kommer der et ny ting i spil her, og det er den lille røde prik. Den refererer til det, der hedder en konverter. Konverteren, det er den, der sidder her på din overgriber, så man kan klippe overgribertråden af,
Denne her kan man fjerne, og så monterer man konverteren ved at dreje den ned i øjet. Og når øjet er blændt af her, så kan vi altså undlade at tråde overgribertråden. Og det er det, den refererer til her. Vi kan se, der er et stort minus her i den røde overgribertråd og hænger sammen med den lille prik, at den er i spil. Det giver nu altså en søm med to nåle, og så har vi undergriberen, der ruller frem og tilbage på begge sider. Så det er den samme gribertråd. Og så undgår man samling af trådet heroppe på toppen. Her er den almindelige firetrådet overlock. Der kan vi se over undergriberne, de fanger heroppe. Og det giver en begrænsning. Når jeg trækker i her, så kan jeg mærke, at de to kæder ligesom giver en begrænsning af strækket. Og det er rart til rigtig mange ting, at der er hold på sømmen. Men skal vi nu sy i bokseshorts, badetøj, bikini, alt sådan noget, hvor vi virkelig skal have mega meget stræk, jamen så det, at undergribertråden ikke er flettet sammen med overgriberen her på kanten, giver altså meget mere strækevne i sømmen. Så det er en trætrådet, super elastisk søm. Så kommer vi til rullesømmen, som er her. Rullesømmen bliver også ofte brugt i en smal udgave, og derfor er venstre nål taget ud. Rullesømmen er, når man indstiller den her på C på sin sømvælger, eller efter de indstillinger, man har i sin bog, så er undergribertråden meget stram. Og det betyder, at overgribertråden ruller om på bagsiden, og det er det, der får sømmen til at rulle. Her skal stingtungen også være på R. Og det er det, der giver de her fine kanter. Her kan vi se, hvordan overgribertråden ruller om og ruller om på bagsiden, så undergribertråden strammer simpelthen så meget, at den trækker overgribertråden om. Og her er det på en fin sommerbluse, sådan en hverdagsbluse, der giver en flot kant på en flæse. Det kunne også være her på en selskabskjole, her er det stræk silketating taget på skrå, nærmest umuligt at lægge op på andre måder, men der klarer rullesømmen, det er super fint. Her er der brugt en broderitråd, som giver den der helt fine, flotte, tætte kant. Så rullesømmen kontra den smalle kantlok. Den smalle kantlok ligger her og er flad på bagsiden. Rullesømmen, hvor undergribertråden er stram, der ruller stoffet om på bagsiden. Så kommer vi ned i den totrådet afdeling her, og det kan vi se, her er den lille røde stjerne med nu hele vejen, og det betyder, at konverteren bliver monteret, så overgribertråden bliver fjernet. Her har vi totrådet bred overlock og totrådet smal overlock. Og når vi kommer ned i en totrådet overlock, så er styrken ikke så stor, men til gengæld er der ikke meget tråd i sømmen, og der er ikke meget tråd for brug. Så her, hvis man nu skal kante 8 meter dug for eksempel, jamen så er det jo oplagt at bruge en totrådet, fordi den lukker af for sømmene lige så fint. Men man kan godt se her, at den er mere åben. Der er ikke så mange tråde, der låser hinanden. Så som almindelig zigzag forbrug kan man sagtens bruge totrådet. Og sådan ser den ud i bred og i smal. Vi har også eksperimenteret med at bruge den, hvis vi putter tyndt strikkegarn i overlockeren. Her er det en nederdel, der er kantet med et tyndt uldgarn. Og det er klart, det fylder godt i overlockeren, så der skal heller ikke være for meget tråd i. Så her er det en bred totrådet overlock, der ligger som kanten på en nederdel. Så de to trådet fint til kantning og trådbesparende. Hele de repertoire hernede i bunden med konverteren på, er alle sammen to trådet sømme og er egentlig de samme sømme, som vi har heroppe. Det man skal huske med to trådet sømme er, at de er mere sarte og knap så holdbare, men de er også mere lette og trådbesparende. Så vi har her totrådet kantlok, totrådet flatlok, totrådet bred foldet overlok og totrådet smal foldet overlok og totrådet rullesøm. Så altså gentagelse af de sømme, vi har heroppe, men i totrådet udgave. Så her er et lille bredt udsnit af, hvad du kan lave med dine overlokker og hvordan du anvender sømmene. Husk at bruge din bog. Der er masser af gode informationer om hver søm. Og så kan jeg kun opfordre dig til at lave sådan en lille bog her. Sid og lav alle sømmene igennem.
skrive ned, hvad er dine indstillinger, når du har den perfekte udseende på sømmen. For det er et super godt opslagsværk, når du sidder og skal i gang med en opgave. Så bare i gang med at bruge hele overlockeren. Rigtig god fornøjelse.